Nej, se, det er lige præcis det her. Det er faktisk det her, vi ikke skulle i dag. Det var lige præcis det her, vi ikke skulle i dag. Vi skulle ikke lave spidse jokes og spyde jokes på folk. Vi skulle faktisk prøve at have en samtale med folk, der stiller op til folketingsvalget og høre, hvad de har at sige. Og så kan vi jo selv danne vores mening bagefter. Så velkommen til Sjøtministeriet Live. Og så vi kan se, har jeg det store, grimme sportsur på, så jeg kan løje med tiden. Og jeg er fucking stolt af, at det lykkedes os at holde det, så vi har god tid til den sidste gæst inden pausen. Er I søde at give en stor hånd til Dansk Folkepartis formand, Morten Messerschmidt. Velkommen til, Morten. Ja, sæt dig endelig. Er det ikke hyggeligt? Jo, altså nu har jeg jo siddet du i 3 kvarter og nyt det, så nu er jeg virkelig i stemning. Det må jeg sige, det er dejligt at være her. Fedt, og tak fordi du ville komme. Meget gerne. Sidst jeg var her, var det jo med Kirsten Birgit. Ja. Så jeg forventer, at både likstallet og intensiteten bliver tilsvarende. Ja, ja det er rigtigt, men mindre klædt ud som dame, tænker jeg. Jeg har set dine kostymer hænge derude, bare... Ja. Ja, men det er rigtigt, der er Kirsten Birgit og noget med bakken der og klæde sig ud som en dame og noget DM1 og noget. Nej. Men du må gerne komme ud og se, hvad der foregår på bakken. Okay, fedt. Du må godt komme i kælderen. Ja, ja. Den fangede de. Ja, det gjorde de. Ja. Vi to, vi har jo snakket sammen for 100 år siden ude på Nørrebro Teater. Og ja. I mellemtiden er du... Du er først, formand. Jeg kom på Nørrebro i meget, meget lang tid. Ja. Det var sådan, har du været der siden? En social transformation. Ja, det har jeg, for jeg har fundet et sted, hvor de har sådan nogle franske delikatesser. På Nørrebro? Ja. Eller nej, det er fransk Marokko, men altså det er... Men siden at du er blevet formand for Dansk Folkeparti, tillykke, eller hvad man siger. Ja, jeg vil også sige... Nå, det mener jeg... Ja, det er gaven, der bliver ved med at give, kan man sige. Ja. Ja, det... Men nu er vi her. Ja, ja. Som man siger, lev med det. Ja. Det er... Ja, for det har været lidt af en omgang, ikke? Nu snakker jeg jo lige med Franciska Rosenkilde om at overtage Alternativet, og så springer det i luften, så stikker det af alle sammen, og så nogle gange kommer tilbage igen. Altså, det minder meget noget, jeg har oplevet. Ja. Altså, forventer du, når Inger Støjberg springer i luften, at de så kommer tilbage igen? Det vil jeg ikke håbe. Jeg kan godt sige. Det vil jeg jo endelig sluppet af med. Så, ej, jeg synes egentlig... Nej, altså, når man nu så længe har ønsket sig åbenbart at have sit eget parti og være DF'er uden at være DF'er, så skal hun fandme have lov til at nyde det i noget tid, synes jeg. Ja. Ja, ja okay. Ja, og så kan I måske i virkeligheden vel også arbejde sammen, fordi I mener jo nærmest det samme. Altså, og det er jo en god ting for dig jo, vil jeg sige. Altså, fordi I mente det først. Jeg tror, det bliver sådan et slags hads-kærlighedsforhold. Måske uden så meget kærlighed. Ja. Sådan lidt radikal socialdemokraterne. Nej, jeg kommer til at gøre det på min helt egen måde. Der er ikke nogen venstrefolk i lokalet, vel? Men hvad hedder det... Sådan rent politisk, det er jo fordi, der er så mange af de her mekanismer, der minder om hinanden. Ja. Lige nu er I vel primært presset af, ligesom Ida Auken har været det på klimaområdet, så er I stået på den der udlændingepolitik, og så stod I derude alene, og så kom alle vælgerne langsomt over til jer, og så overtog de andre, og med de andre mener Socialdemokratiet og i en stor periode Blå Blok også, jeres politik, og nu skal du slås for dit liv, på en eller anden måde. Altså, jeg forstod ikke helt halvdelen, men altså... Jeg mener primært, at jeg er presset af vælgerne. Altså, ja. Det er jo det, der er udfordringen, ikke? Ja, men det er fordi, nu har vælgerne flere forskellige steder at gå hen og få det, som du havde for dig selv før. Nej, altså det svarer jo lidt til, at man kan gå ind i en butik, og så er der en række kopiprodukter, og så er der den ægte ting. Kopiprodukterne, de er selvfølgelig billigere, fordi det er made in China, og du bliver syg af at spise det, og alt muligt. Men det finder man jo først ud af bagefter. I øvrigt, der er ikke flere pistachioner derude, jeg sidder og spiser. Og det er godt for klimaet, for det tjekkede jeg.
mens jeg sad og hørte på Francesca Tiska. Fordi så pludselig så sad jeg og spiste den der den enorme mængde pistache. Og tænkte jeg, har jeg nu gjort, at aftenen bliver dårlig? Altså, er det nu min skyld, at klimaet accelererer hurtigere? Men det er godt for både kroppen og klimaet. Det kommer direkte ned fra Middelhavet. Det er kort vej. Ja, det er kort vej, ja. Over til så mange andre nødder. Men det var jo måske også i virkeligheden et andet, altså et andet akilletal, I har haft i forhold til det klima der. Ja. Altså, jeg synes, det er enormt besværligt, at man skal sidde og google sig frem og tilbage, og kommer den her nød nu fra Mellemøsten, eller kommer den fra Asien, det er jo kraftigt for at føre udlændingepolitik. Altså, og inden man er færdig med at finde ud af, hvad man må spise og ikke må spise, så finder man ud af, at internettet udleder 8% af verdens CO2, så er man dårlig samvittighed alligevel. Men det er vel et ret godt argument for, at I som politikere skal tage en lille smule ansvar for klimaet, så ikke vi som borgere skal sidde og google, hvor nøden kommer fra. Ja, jeg har da kørt herinde i en elbil. Men så er vi i gang. Men... Og Dotter og jeg kørt sammen. Prøv lige at tale om sharing. Ja. Altså, bor I ikke i samme husstand? Altså... Jamen, det ødelægger ikke pointen. Jeg blev bare mindre, at det var lidt aggressivt at køre i hver sin bil. Men Morten, altså nu er jeg bare at kigge på jeres mærkesager, og der står jo ikke klima, og klima fylder alt for alle de andre partier. Jeg fylder ikke så meget for vælgerne for tiden. Tror du ikke det? Jeg tror ikke. Ja, her. jeg tror også, at de der målinger... I københavnske saloner for helvede, altså. Men jeg tror, de fleste målinger mener, at alle danskere har det op i nummer 2-3 stykker der. Nej. Nej. Ikke lige for tiden. Nej. 2% der ikke har. Kan du se. Det er dem, der stemmer på os for hatten. Altså. Ja, det er jo, hvad du skal bruge. Ja. Der er ingen grund til at bruge tid på det der. Altså, jeg kunne ikke lade være med at bide mærke i, at I har valgt et slogan, der hedder Danskerne Først. Et af dem. Et af dem? Ja. Alright. Det var bare lige det, der lige stod på jeres site. På bussen, der kørte forbi dig. Ja. Ja, og på sitet, når man lige klikkede ind, så var det lige det, der var. Danskerne Først. Ja, det er rigtigt. Jeg synes, det er ret. Altså, har du en autogenerator på slogan? Ja, det var det, jeg skulle frem til. Ja. Jeg kan ikke bare lige huske ordet. Vi har også for eksempel et, der hedder Blå Bloks Bløde Hjerte. Så det er simpelthen flere slogans. Ja, masser af slogans. Det er mig, der udvikler dem. Okay, det er smart. Så kan I ligesom, så er der lidt hundefløjte til mange forskellige segmenter der. Ja. Altså, jeg går ud fra, at du gør det samme, når du skal markedsføre dine shows. Altså, alle de dårlige vittigheder markedsfører du så bliver provinsen, og dem, der skræmmer, det er jo så her i København. Hov. Jeg ved ikke, om I på taler det. Du lige provinsen ned nu? Jeg kan aldrig falde mig. Vi klipper jo det her, ligger der på internettet, Morten, så de kan jo... så de kan jo fange dig i det nu. Så det her bliver... Altså, er det noget, der bliver sendt før den 1. november? Ja. Så skal jeg lige have min presserådgiver på banen. Jeg var ked af at sige det. Det var faktisk ham, der pressede på. Og retfærdigvis, det var der flere af de andre, der også gjorde. Men ja, han gjorde bare os, siger jeg. Vi skal formodentlig alligevel fyre medarbejdere efter 1. november. Det er det irriterende ved valgdatoen, ikke? Tænk, hvis det havde været den 31. Så havde man... Der havde været nemmere at gøre pensionisterne utrygge i hvert fald, ikke? Jo, jeg har faktisk et par enkelte medarbejdere over 60. Jeg ved ikke lige, hvor den sætning skal ende henne. Ved du hvad, jeg klipper den ind et sted, hvor det giver mening. Jeg er egentlig ikke så bekymret for, hvad du klipper ind. Jeg er mere optaget, hvad du klipper ud. Ja, jeg klipper ikke noget ud. Det er lort. Det er fuldstændig uredigeret. Et cut. Ja, lige præcis. Men altså, er der en retning på det her interview? Ja, jamen, jeg prøver jo at holde styr på dig. Du er fucking sådan en sæk lopper jo. Altså. Men det ved jeg godt jo. Det ved jeg selv fedt op. Så det er ikke dit skyld. Men altså, har I ikke et eneste stykke klimapolitik? Jo. Hvad? Og jeg har let, siger jeg bare lige, så du må ikke finde, du kan ikke finde på noget. Ja, det er mig, der har skrevet vores klimapolitik, altså, så det er meget enkelt. Vi vil for eksempel fjerne alle de bureaukratiske regler, der gælder kommunalt for at opsætte solceller på kommunale bygninger. Altså når man bygger jo hele tiden nyt rundt omkring, både i København og uden for København, og der vil det være ret naturligt, at man satte solceller på oven på tagene. Der er jo alligevel tage,
Altså, ja. Så man kan lige så godt sætte noget solceller på der. Og der er noget byråkrati, der forhindrer, man sætter ned op. Der er noget, der hedder kommunalfuldmagten, som gør, at virksomheder ikke må drive, eller offentlige ejendom ikke må drive virksomhed. Og sagen er jo, at solen skinner jo ikke hele tiden, blandt andet om natten. Og der er der mange af de her bygninger, som godt vil have strøm alligevel. Og der skal de så trække på nettet, og så siger man, at det træk, det må man så ikke lave en forretning ud af, altså hvor du producerer, pumper ud, trækker strøm ind og sådan nogle ting. Det vil vi gerne lave om. Det er sådan en helt konkret, kedelig ting. Men det er klart, det er jo ikke noget, der går ud, hvor man kan sige, nu har jeg reddet en panda eller et eller andet. Altså, det er bare sådan en kedelig, bureaukratisk ting, der forhindrer omstilling i dag. Ja, men det er jo et generelt, konkret forslag. Hvordan kan det både være generelt og konkret? Er det ikke, det er da fordi, det gælder hele landet. Jeg mener, du har ikke reddet en panda. Du har kommet med et konkret forslag, der ændrer noget i hele landet til klimaets bedste. Okay, jeg troede, det var problemformuleringen, da du sagde, at jeg skulle komme med et konkret forslag på klimaet. Men det var det da også, der er bare ingen, der svarer for helvede. Det er jo lige hver gang, jeg prøver, det er jo primært job her, er jo for helvede for folk til at prøve at være lidt konkrete. Og så sidder du og fyrer vittigheder af i 20 minutter, så spørger du om en ting, så svarer du bare med det samme. Altså. Men er problemet i forhold til at sætte danskerne først, ikke, at de fleste af de problemer, vi har nu, er jo noget, der løses internationalt? Nej. Altså, klima er et glimrende eksempel. Ja, ja. Jo, men der er jo masser af problemer, som vi trods alt stadigvæk håndterer i Folketinget. Altså, ellers så kunne vi jo sådan set godt bare lukke ned og så sige, den klarer FN. Altså. Nå. Så kan man mærke Østerbro og repræsentere. Altså, de er fandme blevet så borgerlige derude, ikke? Ja. Men det er jo både rigtigt og forkert, jo, fordi altså der er jo masser af bare sådan en ting, som nu sidder vi lige nu og har et problem for din kernemålgruppe, vil jeg påstå. Der er 14.000 ubesatte stillinger på de danske plejehjem. Vi mangler personale i den sektor af helvede til. Ja. Det er jo blevet så stort et problem, at det er jo noget, vi er nødt til at løse. Altså, og det vil arbejdskraft udefra? Nej, det tror jeg, at de fleste ældre vil være kede af at have en hjemmehjælper eller sygeplejerske, som ikke beherskede dansk. Altså, det tror jeg bare. Det ved jeg. Jeg har aldrig prøvet at være gammel i den forstand. Kun i sind, kan man sige. Men det her tror jeg, du er ret i, men du går ikke trylle 14.000 medarbejdere frem i morgen ud af... Du kan jo prøve at spørge mig. Hvordan vil du trylle 14.000 medarbejdere frem? Det interessante er, at det danske arbejdsmarked er utroligt diskriminerende for folk over 55. Hvis Danmark var lige så god til at holde folk, der er over 55 på arbejdsmarkedet, som nordmændene for eksempel er, et land, der jo ikke ligger hverken åndeligt eller geografisk langt fra Danmark, eller ikke politisk, sprogligt eller på andre måder. Ved du, hvor mange medarbejdere vi så ville have mere på arbejdsmarkedet? 66.000. Jeg siger jo ikke, at de alle sammen ville være sosuer, eller sygeplejersker, eller hjernekirurger og sådan nogle ting. Men var vi bare lige så gode til at holde folk på arbejdsmarkedet, når de fylder 55, som nordmændene, ville vi have 66.000 mere. Var vi lige så gode som svenskerne? 52.000 mere. Så vi er nødt til at se på, hvordan vi indretter det danske arbejdsmarked mere, hvad kan man sige, sådan inkluderende for folk, der fylder 55. Og der er flere ting, vi kan gøre, hvis du vil have nogle konkrete. Ja, meget gerne. Ja. Altså, for det første, så kunne vi jo sige, at inden en virksomhed ansætter en udlænding i en stilling, altså via fast track-ordningen osv., så skal man have afsøgt, om der er seniorer i lokalområdet, som mangler job og har de passende kvalifikationer. Vi kunne også sige, at hvis du er over din pensionsalder, men stadigvæk arbejder, mister dit arbejde, så skal du have mulighed for at gå på dagpenge i den periode, som du har optjent ret til, så du kan søge et nyt job og ikke bare automatisk komme over pension. Altså, der er mange ting sådan rent strukturelt, vi kunne gøre for at... Altså, hvor vi automatisk kommer til at skubbe ældre borgere ud af arbejdsmarkedet. Ja, lige præcis. Derudover, hvis vi skal tale specifikt om den målgruppe, du adresserer her, så er der 2.000 sosu-medarbejdere og sygeplejersker, der i dag arbejder med ren administration. Blandt andet i visitationen. Altså, hvis du kender en handicappet eller en ældre, der skal have hjælpemidler for eksempel, så skal man jo kontakte kommunen, og så skal man visitere, og så får man det møde, og så skal man redegøre for, hvorfor man har brug for sine støttestrømper. Det har man typisk, fordi man har ondt i benene. Så skal der en lægeerklæring på, og så vurderer man, gør det ondt nok, og så får man efter et par måneder sine støttestrømper. Man kunne også godt sige, er det et kæmpe stort udfordring for det offentlige forbrug i Danmark, at folk de søger flere støttestrømper, end de har brug for? Eller hvor mange søger en rollator uden reelt at bruge for dem, eller for højt toilet osv.? Der tror jeg, hvis nu vi sagde, at alle hjælpemidler under 5.000 kroner for eksempel, den behøver du simpelthen ikke visiteres til, fordi det er meget få, der går ud og hamstrer krykstokke. Altså, det tror du ret i, det er et begrænset problem. Det tror jeg også. Ja. Og der kunne man frigøre noget arbejdskraft, og de folk er derude, de er uddannede, de sidder bare bag et skrivebord, i stedet for at være ude og hjælpe i ældreplejen for eksempel. Eller for at komme med et tredje eksempel. Op i Aalborg, der blev man sat fri, man blev omfattet af de her frikommuneordninger, til så at ændre den måde, man dispenserer medicin, altså til kronikere, ældre og så videre.
Fordi i dag der har man en regel om, at det skal være sygeplejersker, der står og pakker de her piller og så videre. Oppe i Aalborg, der sagde man, hey, kender vi nogen, der er gode til at pakke piller? En apoteker. Ikke? Så har Kommunernes Landsforening regnet på, hvis man gjorde det i hele landet, ville det frigøre 850 sygeplejersker. Så der er altså en hel del ressourcer at tage i Danmark, inden vi begynder at tage folk. Og det er ikke, fordi jeg ikke synes, at folk fra Vietnam eller Indien eller Mexico er søde og dygtige og hårdt arbejdende osv. Jeg tror bare, især når vi taler om ældre, er det ret vigtigt, at man ligesom har både den verbale og den nonverbale kommunikation mellem borgeren og den, der hjælper. Så der er noget ved at gøre. Det er derfor, vi siger, at vi sætter danskerne først. Er det ikke fucking god? Tak fordi du kom, Morten. Et stort fornøjelse. Morten Messerschmidt.